At bygge energibesparende. Hvad betyder det helt nøjagtigt? Økonomisk varmeproduktion, brug af vedvarende energi, isolering af klimaskærme. Så langt, så godt. Men hvordan ser det ud med regulering af varme, afgivelse og fordeling? Et aspekt, som i dag bliver stadig vigtigere ved moderne og energibesparende byggeri. Det keramiske klimagulv Schlüter Becotec Therm kombinerer økologisk, hygiejnisk med behagelig varmekomfort og forvandler dit gulv til et særligt effektivt og økonomisk varmelegeme. Uanset om der er modernisering eller nybyggeri, det er nemt og hurtigt at montere et keramisk varmegulv. I stedet for 4 uger som hidtil, tager det nu kun 1 til 2 dage, indtil gulvet er tørt og belægningsklart. Uanset om det er fliser, natursten eller andre gulvbelægninger, med Schlüter Becotec Therm kan du hurtigere flytte ind i dit nye hus. Mindre pudslag og brugen af Schlüter Ditra afkoblingsmåtten gør det muligt. Et almindeligt gulv med gulvvarme reagerer meget langsomt ved temperaturændringer. Becotec Therm System tilpasser sig derimod betydeligt hurtigere ved temperaturskift. Den tynde konstruktion gør det desuden muligt at bruge en meget lav fremløbstemperatur på kun 30 grader. Becotec Therm er således den perfekte partner ved brugen af vedvarende eller konventionelle varmekilder. Endnu en fordel. Den patenterede konstruktion af det keramiske klimagulv Becotec Therm muliggør den energibesparende natsænkningsfase og reducerer varmeudgifterne betragteligt. Via luftkanalerne i Schlüter Ditra-måtten, som er forbundet med hinanden, fordeler varmen sig jævnt og hurtigt og regulerer på kort tid hele gulvet til den ønskede temperatur. Keramiske fliser og natursten giver en behagelig varme, har en lang levetid, er hygiejniske og meget nemme at vedligeholde. Takket være lydisoleringslaget er trinlyd heller ikke noget problem, og den lave fremløbstemperatur er ikke kun god for miljøet, men også for din pengepung. Med Schlüter Becotec Therm er det selvfølgelig også muligt at bruge andre former for gulvbelægninger, som for eksempel parket, tæpper og linoleum. Har vi vakt din interesse for Schlüter Becotec Therm, og vil du vide mere, så besøg os på www.becotec-therm.dk eller kig forbi hos en af vores Schlüter Systems forhandlere i nærheden af dig.